Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Rieger. Her er faldet en rigtig flot skinnesandal, lavet i den her helt lyse farve, der både kan se grå og sandfarvet ud. God detalje her med to stålknapper på siden. De har jo også en funktion inde bagved, sidder der velcro. Så har man en bred fod, så kan man altså udvide den. Har man en smal fod, så kan man stramme til, så man ikke ruster ud igennem sandalen. Ligeledes kan man gøre her op omkring anklen. Så den har altså en rigtig god pasform. Blødt mikrofiber her indvendigt på sålen, som man lige kan rense af. Og den har altså en blød indersåle. Fin hæl, nem at gå på, ikke for høj. Og den giver efter hver gang man går. Bløde, fleksible såler under forfoden. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.